Vi skal klar til den store CS-turnering. Det er kraftedeme nu, det er for alvor, mand. Det er nu, folk de skal komme for at mene det. Det er nu, folk de har prækket til. Hør her. Der er ikke noget, der kommer til at være gråd her. Det her, det er single elimination. Når du er ude, så er du kraftedeme ude, mand. Og det eneste, du kan vinde, når du er ude, det er et viskestykke til at tage tårne væk. Det er nu eller aldrig. Det er nu, det gælder. Kan du lige række mig om derovre? Hvis du vinder CS-turneringen i 1v1, så vinder du det her lækre Apex Pro keyboard fra SteelSeries. Kæmpe skud til dem. Bruger bag kontakt på deres hjemmeside. Vinderen får en RX3 wireless mus, så kan der rigtig skydes hoveder. Det er faktisk nøjagtigt samme setup, jeg stort set bruger derhjemme. Og så får man også et Arctis Pro headset plus en game deck, og man får en musemod, og alt i alt her er der for over 4.500 kroner, mand. Ja tak. Jeg har bracket her. Balder Sago. Yo, rate på 282 viewers, mand. Tak for det, Gags. Det er jo, mand. Tak for i dag. Skud til Malte. Han logger over for i dag. Malte Ebert. Alright. Vi har vores allerførste spækkamp her. Der er en hel masse andre. Der står 4-2 nu til Charlie. Jo, og går stadig 5 måneder, mand. Tak for det, bro. Det går godt, Alvar. 5-2 til Charlie, står der. Jeg har faktisk ikke helt styr på rangsene. Men det ser ud til, Charlie, han har domineret noget pistolpanda her. Så er der halvleg. 6-2. De har selv mulighed for at vælge våben, der ligger AK og M4 på hver side. Og den over, hvis man kan få fat i den. Klassisk en VM-map her. Charlie, han lister op mod pistolpanda. De er begge to skadet en lille smule, men Charlie, han finder HS'et. Det ser så ud til, at Charlie, han har en rigtig godt... Han ligger et rigtig godt aim inden omkring bag kasserne. Han har så lidt mere styr på det, end hvad pistolpanda har set ud til. Vi kan lige spække pistolpanda en gang til. Man kan også se, at pistolpandas cross her, det er ikke så rutineret igen, vil jeg selv mene. Nu er det altså matchpoint til Charlie her. Han løber simpelthen rundt med en USP, fordi han virkelig bare skal være frontpartiet. Han er ligeglad nu. Men pistolpanda finder altså HS'et på Charlie. Jeg kan lige finde musik på en gang. Vi skal lige have... Okay, så jeg tror, det er pistolpanda her. Han er unranked. Og Charlie, han ligger HS, og det bliver 9-3 til Charlie over pistolpanda. Så får vi lige et par ord på, hvad der gik galt. Fedt event, Jax. Håber, hygger. Det gør vi, Ersninger, mand. Det gør vi. Her har vi de to stjerner. Der er jo to drenge. Det er Charlie. Ja. Det er der. Charlie er pistolpanda. Hvad er pistolpanda? Ja. Charlie. Okay, og det var jo Charlie, der vandt. 9-3. Vi skal lige høre. Vi er nødt til lige at høre engang en kamp med her. Charlie, du har vundet. Ja. Var det en nem kamp? Nej. Det var det ikke. Nej. Der var modstanden. Det var her, der var modstanden. Fordi 9-3, det var en rimelig god sejr, vil man sige. Er det okay? Hvordan kan det være, at det endte 9-3 til ham? Fordi jeg aldrig spiller CSGO. Der aldrig spiller CSGO. Det var en ærlig sag. Jamen ved du hvad? Det var Charlie, der fik 9 point. Så pistolpanda fik 3. Så mit score også super duper. Alright. Jamen, hvad har vi så af de andre fejre? Hvad vandt du med? Sådan 16-13 eller sådan noget. 16-13, alright. Vi starter casten en gang. Vi har Frode Fidusen her mod Cell. Cell er jo en af mine mods, vil jeg sige, at og han arbejder i alle. Det vil sige, at han har en medium PC, han sidder og gamer på lige nu. Vi sidder selvfølgelig på Nexus, så han har en rigtig god HP-computer med 3080. Okay, der står 2-1 til Frode. Cell, han får simpelthen på munden af en, der er et hoved lavere end ham. Faktisk, det er 5-3 hoveder. Cell er rigtig høj. Okay, Cell han får altså lidt på munden her. Det skal være 3 måneder. Tak for det, Johannes. Okay, der kommer Cell godt nok lige tilbage med comeback. Kan vi få noget aldi spam for Cell i chatten? Ja, han er bagud nu, 4-2. Det er godt nok ikke, hvad jeg forventede af Cell det her, men jeg er meget imponeret over Frode. Han var også mega god streamer her tidligere. Han er både god til CS og streamer. Et rigtig naturtalent her. Men Cell han får altså lige lagt et hovedskud på Frode en gang. Han giver den sgu lige tilbage. Det er sidste runde af første halvleg her. Lad os se, om vi kommer til at stå lige her til halvlejen. Og det gør vi simpelthen, at stå 4-4 nu. Imellem Cell og imellem Frode. Okay, jeg håber godt nok selv, at han er lidt showman lige nu. Fordi ellers er det fandme at ringe af Cell. Okay, Frode ligger et headshot på Cell. Altså, Cell han er altså... jeg tror, at han er rimelig god til cut i hvert fald, så kan han altså ikke være helt dårlig til det her. Ja. Cell han ligger det til 5-5. Skal vi lige se, hvad Cell han laver her. Han laver godt nok hurtige movements. Lister lidt. Cell han spiller den altså sikkert nu. Han gider altså ikke at tabe til en Silver Elite. Det kan jeg også godt forstå. Det kan godt være, han kun er silver, men der er nogenlunde movement her fra Frode, ikke? Han skal altså kun have 2 runder mere selv, så har han altså vundet kampen imod Frode. Det går bare grædende ind. Vi lige opnået mit livs mod Jax Hinder, men det kan jeg ikke rigtig. Det er altså, det ser ikke for godt ud, det her. Og Frode giver et skud tilbage. Det er altså den trækker lidt mere ud, end hvad den burde, den kamp her, føler jeg. Selv han er altså umiddelbart favoritten inden kampen, men det er i hvert fald ham, jeg tænkte, at den tager han. Men lige nu ser det altså ud til, at den er lidt usikker. Det kan sgu begge veje. Selv han ligger lige skud der. Man kan altså godt se, selv han har styr på musen. Han er bare om. Og Frode! Det er altså en heldig spawn, det der lige gør, at Frode han lige får sig til et matchpoint der. Okay, der er altså Frode. Jeg kan godt være, at han kun har sigt, men der er flik på en smus. Men selv han lukker den til 9-7 lige på målefeltet. Lige på målefeltet engang. Det var selv der vandt 9-7. Kan vi lige få de to gutter herover? Har vi Frode? Ja. Okay, hvad hedder det, drenge? Det var en god kamp. Hvad ranker du? Silver Elite. Hvad ranker du?
Det ved jeg ikke, mand. Jeg er ikke noget rank lige nu. Selv han er rimelig fornuftig til Warzone og fodrer selv var elite, men alligevel, jeg synes, det er altså ret imponerende, at du formår og så laver den til, til 7 point mod selv. Det var fandme lige ved at gå galt. Det var altså lige ved at gå galt for selv, og jeg vil sige, selv han er altså rimelig, han har lidt flere års erfaring, jo. Det er en rimelig close kamp, du har lavet mod selv der. Tak til tacoskallen. Balder og Sarko, er de stadig i gang? Jeg synes godt, vi kan se kampen mod Lasse og Willum. Så Ville, han sender jer en IP. Chat, hvis I kommer op på 1600 subs i dag, så heller jeg, eller så får folk, der har lyst til det, de får lov til at kaste mælk ud over mig. Så lige nu er der 3 liter mælk, der skal ud over mig, men hver mand får lov til at smide mælk, liter mælk ud over mig. Okay. Og hvem er det, der spiller nu? Det er Lasse og Willum, ikke? Hvem er hvem? Lasse, det er Lasse. Lallegud, det er Lasse. Okay. Første runde går til Willum. Jeg skal ikke styr på dit navn her, okay? Lallegud, det er Lasse. Så der står 2-0 til Willum. Det er Willum, der spiller. Okay, der er 3-0 til Willum nu. Lasse, han får sig på munden. Det finder vi ud af. 3-2 står der til Willum. 3-3 nu. Okay, Lasse, han rammer shotsene. Ui. Willum ligger til 4-3 nu. Fire fire står der til halvlejen. Ui, Willum giver sig på munden her. 5-4. Jeg vil til gengæld sige, at Willum han har købt billet, det har Lasse som sådan ikke, så det vil sige, at hvis Willum taber, så taber han sin mulighed for at vinde gear. Så jeg ser stadig gerne, at Willum han vinder den kamp her. Så bliver det lidt mere en spændende finale, så er det folk, der kan vinde gear. 7-5 står der nu. 8-5 til Mr. Willum. Okay, det er 9-5 til Willum. Let's go. Hvad hedder det? Okay, vi skal lige. Jeg tror lige, vi skal køre dem igennem så hurtigt som muligt. Ellers når vi ikke så meget. Hvad hedder det? Kristi og Balder. Victor og Rabajon. Sådan der. We live. Og det er... hvem er det, der spiller mod den? Det er Rabajon, og det er med. Eller den nye blå. Og det er Victor. Jax, vi har altså en unranked igen og en DMD. Okay, en unranked mod dem. Er det Rabajon, der er unranked? Nej, ja. Okay, Jimmy. Det er Victor her. Han giver sig på munden. Er det ikke de, folk kører sammen? Jo, det tror jeg. Den er så 5-0 allerede, mand. Det er jordens hurtigste spækkamp, det her. Skal jeg gå over og spørge, hvad folks kampe er på? De skal bare sige, at de selv skal komme over på den tidspunkt. Overvej, hvis Anna var med. Jo, hun kan godt give på munden. Jo, det er altså, jeg tror, det ser ud til at blive den første 9-0-sejr, vi får her. Rabajon, han er unranked, og Jimmy Hu, som er Victor, han er DMG. Så der bliver altså på munden her. Øj, 8-0 til halvleg. Det ser ikke alt for godt ud for Rabajon. Ej, fuck laver de? Nå, sådan der. Super. 9-0. Det kan godt lige at se. Alright, det er 9-0 til Victor. Easy clap. Men jeg ved ikke, vi har nogle masser af kampe her. Hvad hedder det? Selv? I får IP'en engang. Så er der altså god kamp her. Okay, 100. Så kører vi kampen. Yes. Det er Charlie mod Selv nu. Charlie, han er altså Supreme, eller hvad var det? Ja, han var Supreme. Den restarter sådan der. 0-0. Charlie og Selv, de kører nu. Charlie, han er Supreme. Det ser altså ud til, at han er rimelig god favorit til at kunne vinde noget af det her. Vi har altså en Supreme, og han er level 8 i Faceit, og så har vi en unranked. Selv han er unranked, ja. Så vi har en Supreme level 8 i Faceit. Charlie er altså kun level 5-6 stykker, så Charlie, han må altså være rimelig solid. Hvad hedder du? Men man kan du ikke bare sørge, at vi kommer over, når det er, vi lige er med imellem games, i stedet for midt i gamet. Hvis du bare lige husker det, eller styr på dem, så er det fint. Okay, Charlie. 3-2 til Charlie. Altså, selv han klarer det ikke helt dumt, den unranked, vil jeg sige. Det ser ud til, at han er Virgin og Supreme. GG. Nice. Hvem siger, jeg kunne have været med? Bare kom med lane på lidt. Det er det eneste, nemmeste... Hvis man er fangod, så er det nemmeste 4.000 kroners præmie, man kan vinde. Han er lige ved at tabe til Frode, jo. Ja, yeah, true. Men selv han har jo crosser det hele. Jeg ved bare ikke lige, om selv han er lidt vant til at spille cut, eller hvad han er. Lasse sidder fast i toilettet. Lille god hjælp Lasse. Hjælp Lasse ud. Hør her, Lasse er en voksen mand. Jeg sidder og kaster CS. Hvis hans røv sidder fast i toilettet, så kan jeg ikke hjælpe ham. Jeg er pædagog, jeg er ikke sociomedarbejder. Jeg skal hjælpe ham. Bro, du laver ikke noget, Flinders. Net, du sidder og skriver i chat, jeg skal hjælpe ham, i stedet for at hjælpe ham selv. Okay, der står 6-6 mellem Charlie og Selv. Okay, Selv han laver den altså. Den er altså ikke for god for Charlie her. Han ligger altså rimelig som favoritten her, hvis, når han er Supreme og level 6. Eller altså level 8 ind på Faceit. Ligger ind til 7-7. Det er altså ved at være ude i et matchpoint efter den runde her. Ui. Charlie ligger altså lige et stabil one-tap. Der er altså matchpoint nu til Charlie. Han spiller den rigtig sikkert. Og han får headshotet på Selv, og dermed kommer videre til semifinalen. Okay, og 8-2 til Balder. 8-2 til Balder. Jamen, jeg har lige en USB-stik med. Hvem er den næste? Charlie, han er altså rimelig smæk på. Men jeg tror også, Victor, han er også forholdsvis god, så... Jo, de... My guy, Ville.
Okay, vi skal have Balder og Willum, er de i gang? Ja, de er i gang. Nå, vi skal lige, vi skal se kampen så jo. Nej, hvem er det? Det er Sarko og... Nej, det er Willum. Nej, det er hans profil. Willum og Balder. Det er Balder mod Willum her. Der står godt nok Sarko, men har resolvet. 9 måneder. Hallo. Willum, han får første runde her. Hvad? Nå, tak for det, Erik, mand. Tak for 9 måneder. Så er det bare, yo. Oh my god. Så 2-1 til Balder nu. Nej, vi skal gerne se det på stream. Så I vil bare kalde op, når det er. Jeg har redigeret på video og giver 5-1. 6-1. Willum, step up! Ellers bliver du skubbet i poolen. Jo. Jeg tror, den er lukket nu. 8-2. Det er altså matchpoint nu til Balder imod Willum. Så nej, fej. Okay. Under nu. Åh, fanden. Debatet. Skulle ikke mælke i sådan en lille mand? Jo, de har alt. Det er også yoghurt. Okay, 9-3 til Balder. Men i og med, at Balder er for fattig til at købe en billet, så vinder Willum kampen. Okay, så i semifinalen, der har vi Charlie og Willum. De skal ikke spille endnu. Vi skal til at finde den anden semifinalist. Det er Taco Skal mod Victor nu. Ja. Ville, giver du med IP? Sindssygt. Kæft, mand. Ville, han er my guy. Kan vi lige få et fucking klap for Ville i chatten, mand? Du skal starte nu. 100. Ding dong, så er der bongbror, mand. Easy clap. My guy, Sepp. Vi er live. Det er Mr. Taco Skal mod Victor. Det er Jimmy Huda og Victor, og Taco Skal 08 er Taco Skal 08. Taco Skal vinder altså første runde her. Jeg vil sige, den her runde her, så er det altså Taco Skal, der er underdoggen. Jeg tror ikke... Jeg ved faktisk ikke, hvad han ligger i CS. Okay, der står 1-1 mellem Victor og Taco Skal. Okay. Taco Skal får skudt en skud her. Men der får man altså ikke connectet. Vi tager den foran den til 2-1. Silver 2! Jimmy Wu er selve DMG og Holger. Der er lidt et skillgap her, føler jeg. 4-1 til Victor. Jo. 5-2 her. Og sige, at Silver 2 er klar. Tak, Oskar. Altså, udmærket. Vi har altså været på solide 1500 plus viewers hele streamen. Det er altså... Jeg sagde ikke, hvad dumt. Jo, 7-2. Victor skal kun have 2 runder mere. 1 runde mere imod Taco Skal. Så er han altså videre til semifinalen. Okay, Victor han vinder 9-2 over Taco Skal, hvilket også giver ret god mening. Der skal være interview. Der skal være plads til de to gutter der. Det er Taco Skal, og det er Victor. Kan vi få et par kommentarer? Hvordan synes du kampen gik, Victor? Det gik meget godt. Jeg skal ikke ned på knæet. Jo, ja. Vi skal være i samme øje, det jo. Kampen gik meget godt. Du vandt hvad? 9-2? 9-2. 9-2, ja. Hvordan synes du selv, det gik, Taco? Det er dårligt. Hvad er dit rank? Silver 2. Silver 2, og hvad er dit? Jeg er DMG. Jeg vil sige, 2 runder mod en, der er DMG som Silver 2. Det er da ganske udmærket. Ja. Det er ikke helt dumt. Det er ikke helt dumt, nej. Du videre til semien. Yes. Vi skal finde din modstander nu. Ah. Og det er Magnum og Markus Nanda. Er det Magnum og Markus? Og så Flindy. What up? Det er Markus Nanda mod Magnum. Flindy smager. Magnum, MG. Okay, Markus er unranked, og Magnum her med MG. Tror jeg, ved ikke. Okay, der står 1-1 nu. Nej, det lå vi tilbage på Markus. Han skal et tab, så han er altså ude, sådan sudoku. Magnum han vælger simpelthen at bruge en M4. Spændende valg. Hvis Markus er heldig med et one-tap her, så har han altså vundet runden. Han er selvfølgelig også bare et skud væk for at være helt finito. Magnum kan ikke få connectet skuddet, han er 1 HP. Altså, så Magnum connectet det sidste skud. Super duper. 2-2. Markus han lægger altså skud her. Jeg vil altså sige, at der er rimelig stort skillgab på mange af de kampe her, men det ser altså ud til, at den ender sådan nogenlunde tæt. Magnum lægger den til 3-2. Hej James. Er det Iqbal, der sidder til venstre? Hvorfor bliver folk ved med at kalde mig Iqbal? Dig? Jeg ved ikke, hvorfor Iqbal er. 4-2 til Magnum nu. 5-3 til halvlejen her. Så er det næsten ved at falde i søvn en gang. 6-3 til Magnum. 20 runder for Sabo. Hvornår skal vi holde kysset, baby? Det ved jeg ikke, bro. Så er det Sabo. Jo, let's go, Mui. Sådan en sleeper. Så fuldstændig jeg falder af stav lige nu. Jeg har streamet i snart 10 timer, mand. Kæmpe, kæmpe dag i dag. Det er altså ved at være matchpoint for Magnum nu. Søs Banger Stream. Ja, der har været god smæk på i dag. God stemning. Markus, der har været lidt stress på KKO, men vi er ud til, at vi har nået det hele. Det er det ved at være det sidste inden den store finale. Og så skal vi alle sammen bare slappe af og sidde og se film.
Markus er på halv HP her, og Magnum ender med at lægge den til 8-4. Det er matchpoint for Magnum nu. Det er altså Magnum, der er favoritten til at vinde lige nu, og han er også ham, der er favoritten til at vinde før kampen. Så der tror jeg altså, det er nu, han lukker den, hvis ikke i næste runde. Der skal i hvert fald et mærkeligt og uforudset opsæt til, før Markus vinder den kamp her. Men han lukker den 9-4 Magnum. Var det 9? Ja, det var lige 4 til Magnum. Ja, lad dem komme herover en gang, så skal vi lige snakke med dem. Men det er semifinalen. Hvad er det, dreng? Du, Magnum, du er videre til semifinalen. Ja. Hvordan har du det? Hvordan tror du, kampen bliver? Hvad rang ligger du på? MG1 to stykker. Hvad hedder det? Victor ligger på omkring DMG, så det er jo ikke så langt væk fra hinanden i teorien. Nej, det er rigtigt. Så, og man kan sige, at uanset hvad, så skal du spille, uanset hvad der sker. Så ender du med at spille om en tredjeplads, og så kan der være præmier. Så du er næsten sikret en præmie.